Hej hej, og velkommen til elektroniktest. I dag skal vi lige have en lille gennemgang af det her nye app til QNAP server til både iOS og Android enheder. Jeg er lidt usikker på, om det også er til Windows, men i hvert fald de to andre. Og jeg viser lige på en iPad, fordi det her der er nemmest overblik over det. Og som man nok, hvis man kender programmet og tidligere har brugt det, så kan man se, at der er sket en hel del i den nye opdatering her. Den kom her midt i måneden, i 9. måned 2015, kom der en ny opdatering her. Og den første side, man kommer ind på, der kan man se systemets tilstand, og at alle 8 harddisker er i orden. Det er så lige en TVS 863 Plus, og vi gør det på, fordi der har jeg en masse ting kørende på. Så har vi ressourceovervågning, der kan vi se, at CPU'en den ligger på 9%, og RAM ligger på 63%. Rammen er ret høj på den her, fordi jeg har en virtuel maskine til at køre her på, så derfor bliver der brugt noget mere der. Så har vi så LAN'en her, og der er trafik på LAN 1. Og der burde også være en lille smule på LAN 3, men det er der så ikke. Det er en 10 gigabit, der er på 3'eren her. Det kan man så ikke se, så der skal man vide, hvad der er hvad her. Så hernede i bunden, der har vi opbevaring, og det er selvfølgelig lagerpladsen, og der kan man så se, hvad man har af forskellige, i de forskellige mapper der, hvor meget plads man har i alt. Så her der kan man se hardware-indstillinger, der kan man simpelthen se blæsernes hastigheder. Der sidder 2 blæser i den her, og systemet er 24 grader. Her kan man så skifte over til volumen nummer 2, som er min overvågningsdisk. Og her kan man så se, hvor meget der bliver brugt her på. Hvis jeg går ned på ressourceovervågningen her, så har vi igen CPU og RAM forbrug. Så har vi en masse andre oplysninger her, hvad de forskellige netkort har, IP-adresser, navn og serienummer og alt det her. Så har vi temperaturer på alle harddiske, system og CPU'en. Den kan så ikke læse den sidste harddisk nede, det er en SSD, den ved jeg ikke, hvorfor den ikke kan læse. Og der er blæsehastigheder igen. Så har vi CPU-overvågning, så man kan se, hvor meget forbrug der er derpå. Vi har RAM. Sådan der, så har vi harddiskene. Og så har vi, hvad står der hernede, bandwidth, det er jo så netkortene. Og så har vi processer, hvad der er kørende. Og så har vi så en masse brugere, eller hvad brugere der er logget på. Så har vi rettighedsindstillinger, der er en masse brugere. Så har vi de forskellige apps, der er kørende på serveren. Så har vi hændelseslog, den går vi ikke lige ind i. Så har vi status for sikkerhedskopiering. Der er altså ikke nogen kørende lige nu. Så har vi download station. Det bruger jeg altså ikke på den. Men det kan man altså også styre herinde igennem, når man kan søge direkte på BitTorrent igennem det her app også og sådan noget. Og så har vi så systemværktøjer, hvor du så kan sætte op med eksterne enheder og IP-adresser og system er der også en opsætning. Find min NAS genstart, dvale tilstand og luk for NAS-serveren. Så har vi indstillinger, automatisk login og om, og så kan man logge af. Og det er simpelthen det, man kan med det app her. Det er sådan et hvis man er ude af huset eller et eller andet, så kan man nemt styre den her vej og styre rettighederne for brugerne og alt det her. Så det er en rigtig, rigtig fed app, og det er godt, at det også bliver gjort lidt på den front. Tak fordi I kiggede med, og husk at subscribe. Hej hej.